Brygge stort. Og når du ser den her, tænker du, ja, den begynder nok først til det her. Okay. Det var det fører. Det er ret eller ikke så net. Så det er ret lidt, man ser. Ej, der er den anden vej, så... Det kan jeg det er så skuffet over den røde ret. Jeg har lige haft kilometer på. Hvor hurtigt føles du at køre? Hvad? Hvor hurtigt føles du at køre? Jeg tror, den kører nok 30-40 km/t. Tror ikke det? Ej, det var 15 måske.